Ja, jeg er lige blevet 74 år gammel, så jeg har tænkt mig at fortælle lidt om nogle artikler, jeg har skrevet. Og den første, jeg vil fortælle om, det er en artikel skrevet i en bog, der hedder Hvorfor Bourdieu, og som er udgivet i Hexis, forlaget Hexis, som er bagmand for praktiske grunde, tidsskriftet Praktiske Grunde. Så jeg læser op og fortæller lidt undervejs. Selve artiklen hedder Et socialt mellemværende, Bourdieu som akademisk redningsplanke. Og det starter med, at jeg fortæller lidt om mig selv, men så kommer det faglige stof senere, som både handler om Marx og Althusser og Bourdieu. Dette er en ældre såkaldt lærtmands beretning fra hans studie af arbejdstids i videnssektoren efter at vietnameserne kalder den store amerikanske krig, der forsøger at forklare, hvorfor den franske sociolog Pierre Bourdieu blev en indsat redningsplanke, hvilket i sin spæde form konkret kom til udtryk i en quizafhandling fra 1981 om ideologi, samfund og pædagogik med professor Staff Calvert som vejleder. Og så voksede det fagligt i det senere arbejde som vidensagent i det moderne samfund fra 80'erne over 90'erne til 0'erne. I det følgende fokuseres der mere på de økonomikritiske og ideologikritiske analyser op gennem 70'erne, og efterlader således de sideløbende og lige så betydningsfulde institutionskritiske, sociologiske og pædagogiske læsninger foregik samtidig. Skulle man forsøge at objektivere genstanden for dette tema, så kunne den lyde noget i retning af, og det Bourdieu gør, han objektiviserer genstanden. Tilløb til en biografisk og faghistorisk analyse af den faglærte arbejderklasses og deres afkoms indsugning i det danske universitetssystem fra 70 til 80 i Danmark som ideologisk indkaldelse af intelligensreserven i reproduktion og udvikling af borgerskabets kulturelle kapital. Det var noget af en sætning, men det er faktisk det handler om. I en mere månedret form kunne det også lyde skemata for en mønsterbryder, der netop gennem systembrud kvalificerer sig at blive en del af systemet. Men da det empiriske grundlag indskriver sig til en enkelt beretning, og da det metodiske forlæg ikke overholder sociologiske standarder, er der tale om en undersøgelse med stærkt begrænset udsagnskraft. Samtidig må det indrømmes, at en lang række nulevende andre vidensagenter har været med og modspiller i de samme felt og sikkert kan genkalde sig lignende forløb langt mere centralt placeret i de samfundsmæssige bevægelser, som for eksempel Studenterrådet ved Københavns Universitet, politiske partier, bevægelsesstyringsorganer og skribenter i offentligheden. Ambitionen, det er derfor på en gang at fremvise et konkret biografisk, faghistorisk forløb, der set i bagspejlet fremstår som om det hænger sammen, hvad det ikke gjorde i situationen. Og så på den anden side at udsige generelt om det, som Bourdieu i forskellige sammenhænge kalder den akavede position, med deres særlige dispositioner, som for eksempel opkomling eller Don Quixote-position, der har satte vilkår for læring og erkendelse i disse. Og så kommer et citat fra Bourdieu på engelsk. Are more likely to bring to consciousness that which for others is taken for granted, because they are forced to keep watch on themselves and consciously correct the first movements of a habitus that generates inappropriate or misplaced behavior, fra Bourdieu i 2000. Med dette moment som afsæt skal man læse den faglige beretning fra en nu 60-årig søn af en tavsnækker, der var ordblind, meget social og arbejdsom, og som møjsommeligt slæbte sig igennem 7. klasse i Søborg, hvis familie kom fra en mindre gård i Tvis ved Holstebro, og fra en bryggeriarbejderfamilie på Vibro i Helsingør, og så en mor, der var en veltalende kontorassistent med realeksamen uddannet i Munksgaard Sproghandel, hvis ufaglærte arbejderfamilie, jord, beton og senere cykelsmed og rengøring kom fra Lyngby, Gentofte Hørsholm, og som var bitter en gal læsehest og skønlitteratur. Faderen endte i 1980'erne som kommunal arbejdskonsulent og solgte arbejdsløse til private virksomheder, solgte i gåseøjne. Moderen endte som biblioteksassistent på et børnebibliotek, hvorefter begge gik på efterløn.
Denne kombination af en handlende far og en talende mor har sat stærke spor op gennem tiden i alle sønnens intellektuelle aktiviteter, hvorved krop og epistemologi er kommet i centrum for den faglige udvikling. Samtidig lykkedes det for faglærte arbejdersøn i 70 at tilkæmpe sig en matematisk fysisk studentereksamen, dog uden latin, således at der ved indgangen til universitetet kun var 3 fag, der kunne læses. I drømmen var at blive historiker, nemlig de 3 fag: samfundsfag, pædagogik og teatervidenskab. Indsugning af det næste afsnit. I 1979 begyndte studerende på samfundsfagsstudier og blev kastet ind i efterdønningerne af det såkaldte studenteroprør, der havde spredt sig psykologi til sociologi og samfundsfag i 1968, og nærmest havde karakter for over middelklassens opgør med deres egen fædre, udfoldet som et autoritetsopgør over for især professorer, men også i en form, hvor de ældre studerende i første omgang gratis overtog undervisningen, i hvert fald introundervisningen i samfundsfag. Dette havde ganske givet også noget at gøre med volumen i det, der 1970 optaget, siger 3 gange så mange studerende som året før. Samme år blev filosofikum efter længere disput afskaffet på Københavns Universitet. Det vil sige det indledende semesterlange kursus, der skulle give alle nye studerende indføre en logik, videnskabelig metode, filosofi og historie. Som udtryk for mønsterbrydning tilsluttede Snedker-sønnen sig ca. 100 andre studerende, der under en matematik- og filosofi-lektor Svinger drog til Oslo Universitet og aflagde prøve i filosofikum under den i Skandinavien berømte filosofiprofessor Arne Næss' ledelse. Vi fik også et diplom for at gennemføre et prøve. Ja. I den første tid skulle man orientere sig om studier til system, hvilket var næsten umuligt, da koder for systemet var relativt tilgængelige og nærmest krævede detektivvirksomhed på diverse opslagstavler og ved gentagne besøg på mystiske kontorer rundt omkring i København. De ældre studerende tilbød studiegrupper med vejledning, hvilket var en lettelse. Hvad skulle vi lære og læse for en studieordning, fandtes tilsyneladende ikke. Det var her, at den første kritisk teori dukkede op i forskellige former. Vi læste norske fakkelbøger, blandt andet Habermas, om videnskab som ideologi. Det er den mest understregede bog i min bogbestand, både som med blyant, kuglepen og ved 3. og 4. gennemlæsning, gule og grønne streger. Men også kritisk teori, Kalleberg, 1970, fra samme forlæg blev studeret nøje. Oslo. Var det ikke her også var et Pax forlag, og kunne man gå ned i den alternative boghandel Demos på Kultorvet i København og bladre i bøgerne, før man købte. Hele serier af marxistisk litteratur på norsk fra Pax forlag blev stillet hjem til nøje studier med mange økonomipolitiske fremmedord, der omhyggeligt blev slået op i fremmedordbøger og noteret i et lille sort hæfte. Det gælder blandt andet de 5 bøger med uddrag af Karl Marx' Kapitalen, hans politiske, historiske, materialistiske, filosofiske skrifter, og hvor i Marx forskellige perioder fra kritik af den tyske ideologi over de politiske skrifter til hans økonomikritiske storværk Kapitalen blev nærlæst. Redigeret af Elster og Lorenz 1970. Sociologen Dag Østerberg bidrog også med vigtige bidrag til sine bøger om forståelsesformer, magt og materielt, samt sine metasociologiske analyser. Der galt også Pax's forlag meget fine filosofiserie fra Aquinas til Carnap og deres stort anlagte venstreorienterede Pax-leksikon fra 1978. Kapitalen måtte kritiseres, Vietnamkrigen og USA's rolle, Verdensbanken og demonstrationen i 1970, undertrykkelse og udbytning. Udbytning, hvad er det? Undertrykkelse og fremgørelse lå lige for, dels fra den kritiske teori, dels fra Joachim Israels sociologiske bøger, og især hans analyse af fremmedgørelsesbegrebet. Tænkeliggørelsen kunne også ses begreb Karl Marx' værker, men udbytning, hvordan kunne et bytteforhold blive til udbytning? Og hvilken teoretisk forbindelse var der mellem bytteforhold, udbytning og ideologi? Var det et begreb fra den symbolske ideologiske udbygning? Basis overbygningsmetaforen spøgte. Hvilken impact havde den symbolske kapital, hvis man spørger i dag med Bourdieu's begrebsapparatur? Det tog i virkeligheden hele studietiden fra 73 til 81 at få grund under dette begreb, og især dets symbolske betydning, og det var først i min gittergrøn til 81 med professor Staff Kalvevads hjælp,
at det blev bragt på en sådan formel, at det kunne bruges fagligt og intellektuelt i forhold til langvarige projekter, magt, ideologi og socialisation. Forskellen mellem objektivering af begreberne undertrykkelse og udbytning var helt afgørende for at forstå bevægelsen frem mod den franske marxismelæsning og senere sociologi og epistemologi, altså erkendelsesteori. Men først skulle jeg igennem en længere teoretisk rejse gennem Tyskland. Tekster fra forlaget tidsskrift Courage i Krystalgade i København, der primært var rettet mod oversættelser og tolkning af tysk marxistisk litteratur. Studier blev slugt i kampen mod lønarbejde. Galt især nummer 4, klassebegrebet, Brink fra 71, introduktionskapitalens første bind. Autoren til kollektiv 72 blev solgt i mindst 11 oplag. Sideløbende dukkede tekster fra forlaget Modtryk i Aarhus Anholdsgade, hvor især Anders Lundqvist arbejdede med metoden i kapitalen, og dens bevidsthedsformer var særdeles oplysende. Undertrykkelse og udbytning hedder det næste afsnit. Med Frankfurterskolens kritisk teori om undertrykkelse i baglommen af Dorne, Horkheimer, Marcuse og Habermas, Knecht og Kluge, koblet med den vesttyske kritik af den politiske uddannelsesøkonomi i Jysken, Massuk og Otten, begav den kække snedkersøn sig ind i vildnisset af kapitallogik om udbytning og dens forfinede økonomikritik, bundet til Marx's undertekst til kapitalen, til kritikken af politisk økonomi, centreret om forlaget Modtryks udgivelse fra 73 til 76. Her forsøgte træmanden at stave sig igennem dels Hans Jørgen Schanz intellektuelle kraftanstrengelse, hvor han forsøgte at rekonstruere logikken i økonomikritikken i Karsens Kapitalen, Schanz 74, dels forordet til Karl Marx's grundrids, Schanz og Larsen i 74. Begge tekster på en gang meget oplyste, samtidig deres grundighed forfærdelig kompliceret at komme igennem. En oplysende gennemgang af marxistiske uddannelsesforskning og politisk økonomi i Danmark og Vesttyskland har blandt andet Donald Brody udgivet i 78. Disse tekster var imidlertid øjenåbner for dybere lag af marxismen som videnskabelig samfundsteori. Herunder især metodens materialsensitivitet og forskellen mellem forestillingslogik og fremstillingslogik. Det var i den forbindelse, at Jacques Rancières centrale bog om kritikbegrebet i 73 kom til at vise vejen frem mod også at betragte marxismen i et kritisk lys. Kapitalen måtte kunne læse på forskellige måder. Fra hende havde jeg dog fra overtagelse af Karl Marx's resultater i 74 fundet den teoretiske nøgle til ideologiens funktion i udvekslingen mellem arbejde og kapital. Det var i virkeligheden ideologiens rolle i opdragelse og uddannelse, jeg ledte efter at bestemme teoretisk, og den kunne ikke kun være økonomisk, kapitallogisk eller antropologisk kritisk teori. På overfladen og sit udebare empirisk udtryk så det ud til, at arbejdskapital i de borgerlige samme udvekslede ekvivalenter i form af arbejde som tid og løn som penge. Men den afgørende pointe fremkom, når man opdagede og indså, at kapital som vare blot var en stivnet, ophobet, dødt arbejde, hvorfor arbejdskraften som vare med sit levende arbejde hele tiden må tilbagekøbe en del af sit eget tidligere produkt. Dermed forsvinder skinnet af det blotte forhold mellem varebesidder, som Marx sagde det i en erkendelsespointe, der er præcis beskrevet en meget berømt venstreorienteret sang af psykologen fra det daværende Danmarks Pædagogiske Institut, nu indlejet DPU Jesper Jensen, fremført af sangeren Benny Holst. Og sangen om merværdi, jeg stopper om morgenen og går hen på mit job og laver noget, og jeg får min løn. Men det, jeg laver, er mere værd end det, jeg får. Hvordan skulle nogle mennesker ellers blive rige ud at lave noget? Og så tror jeg, vi holder pause her.